Hold op med at stige på ham, unger. Mor, det er manden fra historien. Vær nu ikke fjollet. Mange tak, herre. Det er rigtig pænt af dem. Tænk ikke på mig. Jeg samler bare appetit. Vi bliver skubbet til vores undergang. Virkelig, virkelig langsomt. Hør, bare fordi han passer ind i historien, jeg fandt på, betyder det ikke, at han er tosset, selvom han tydeligvis er, I ved, den talte udfordret. Og desuden vil jeg blive meget overrasket, hvis vi ender op på en faldefærdig tankstation. Næh, der kan man bare se. Så er vi her. Her er vores endestation. Virkelig, bor han på en tankstation? Ærlig. Det er bare et snigmord. En total udslettelse. En udryddelse. Jeg minder en tilfældighed. Hvad med, at I får strukket benene? Jeg kan ikke lide det her, makker. Heller ikke mig. Vi må hellere have øjne i nakken. Meget bedre. Den ser ud som om den er sur på spektro på samme tid. Han har udstoppet alle dyrene. Og sin mor. Nu skal I høre, tilsyneladende er motoren karamelliseret. Karamelliseret? Han kan ikke lave den, så vi sidder fast her. Den gode nyhed er, at han vil have os til middag. Hold så op med at skrige hvert femte minut. Faktisk laver vi et stille skrig, så vi kan spare stemmerne til, når han spiser. I drenge er fuldstændig latterlige. I skræmmer jer selv med indsporet antagelser om landbefolkningen. Stor hjerne for sådan en lille en. Det kan jeg lide. Vi skal væk herfra nu! Okay, så er det nok. Jeg har kun 5 fridage om året. Vi har allerede spildt julen, da du dekorerede huset med flødeskum i stedet for sne på dåse. Glædelig jul! Hvor meget flødeskum har du spist? Så var der den 4. juli. Pas nu på, Richard. Så kom din mor på besøg. Når du har sat mig af ved centeret, kører du hen i supermarkedet og køber en melon til mig. Ikke for hård og ikke for blød. Så henter du mig 14:30. Jeg kommer ikke for sent, for jeg har en aftale hos frisøren 15:00. Og sådan som du ser ud, kunne du også godt bruge en tid. Bagefter henter du mig. Og lad os ikke glemme Halloween. Glem Halloween! Richard! Der er noget væsk i mine lukker! Så denne ferie bliver ikke ødelagt på grund af jeres tåbelige antagelser. Vi sagde, vi skulle på camping, så vi tager på camping! Og det bliver dejligt. Tak for gæstfriheden, herre. Sig til, når middagen er klar. Bare rolig. Du vil være den første, der får det at vide. Karamel. Er du glad, så klap i hænderne. Er du glad, så... kom nu, venner. Bare fordi en grim mand bor i et skrækindjagende skur midt i ingenting med sin mor og et bundt udstoppet dyr, og han har fat i en sav, og han har gravet 5 huller, der passer præcis på vores størrelse, og... Der er aftensmad! Kom så, venner. Lad os spise. Kan det ikke lide pizza? Jeg forstår det ikke. Hvordan kan det ske? Jeg fandt bare på det. Næste gang du finder på en tilfældig gyser, historien der bliver til virkelighed. Du ikke opfinde en vegetar tosse, som bor i nærheden af en veloplyst politistation. Kom så tilbage. Mor har også lavet varm dessert. Det er løb for evigt. Jeg er løbet tør for kalorier. Og jeg er næsten løbet tør for skumfiduser. Se, et hoved på vejen. Nej, jeg mener en bil på hovedvejen. Hjælp mig, hjælp mig, hjælp mig. For lift. Køleskabet er tomt! Åbenbart ikke.